I denne her video skal vi se på fordelingsligevægten mellem dibrom opløst i vand og i heptan. Dibrom er ved stuetemperatur en mørkrød flydende væske, som har meget, meget nemt ved at fordampe og også er meget reaktiv i sin rene form. Så i stedet for at bruge det til eksperimentet, så bruger vi bare dibrom opløst i vand med ca. 1%. Det kalder man bromvand og kan stadigvæk sagtens bruges til forsøget. Man starter forsøget med at overføre noget bromvand til et reagensglas. Bromvandet har på samme måde som dibrom også en farve, men er selvfølgelig ikke lige så kraftig rød, fordi det her jo kun er en 1% opløsning. Derefter overfører man noget heptan, og heptanen kan man se er farveløst. De to faser skiller sig ad, fordi vandet er polært, og heptanen er upolær. Og heptanen ligger så øverst, fordi at den har en lavere densitet på 0,68 gram per milliliter, hvor vand har en på 1 gram per milliliter. Ligevægten vil sagtens kunne indstilles ved at lade glasset stå, men det går noget hurtigere, hvis man kan øge kontaktfladen mellem de ublandbare stoffer, og det gøres nemmest ved at ryste glasset. På den måde laver man først en emulsion, men den forsvinder hurtigt igen, så snart glasset får lov til at stå stille, og faserne begynder at opdele sig. Man kan her se, at dibrom har flyttet sig fra at være i vandfasen til primært at være i heptanfasen, da den er blevet meget mere rød, og ligevægten har indstillet sig. Nu hvor fordelingsligevægten har indstillet sig, vil vi gerne prøve at lave et indgreb i ligevægten ved at reagere noget af dibromet i heptanfasen væk. Det gøres ved at sætte glasset under et kraftigt lys, hvor man langsomt kan se, at den røde farve i heptanfasen forsvinder mere og mere. Lyset har muliggjort, at der i den øverste fase er lavet en substitutionsreaktion mellem dibromet og heptanet. Derfor er den røde farve også forsvundet, da alt dibrom er reageret væk. Til gengæld er der blevet dannet hydrogenbromid, som er et polært stof. Det polære stof er ikke opløseligt på samme måde i heptanfasen og gør den derfor uklar. I vandfasen kan man se, at der ikke er sket nogen substitutionsreaktion, da den stadig er gullig. Efter indgrebet i ligevægten vil ligevægten selvfølgelig prøve at genindstille sig, og det kan igen gøres hurtigere ved at ryste glasset. Emulsionen man fordanner vil ligesom før skille sig hurtigt ad i vand og heptan, og man kan igen se, at dibrom, der før var i vandet, nu er rykket op i heptanen. På samme måde er hydrogenbromiden, som før gjorde heptanfasen uklar, rykket ned i vandet, da det ligesom vandet også er polært. Dette har været den første video, der har dækket forsøg i stedet for noget teori. Det er nu stadig planen, at der både vil komme teori, men også flere af de her forsøgsvideoer, og hvis du gerne vil høre mere om teorien bag forsøget, så kan du tjekke linksene her. Og udover at være den første video, som handler om forsøg, det her også er den første video med noget bonus-content. Så når man laver det her forsøg, så er det meget normalt at efterfølge det af to yderligere test, for at se, om man har lavet den reaktion her. Den første test handler om, at man undersøger pH-værdien af vandfasen. Fordi hvis man har hydrogenbromid nede i sin vandfase, som vi meget gerne skulle have, så vil den reagere med vandet og lave oxonum. Det er nemlig en stærk syre, og det vil betyde, at pH-værdien nede i vandfasen gerne skulle være et sted, der er under 7, og man kan se her, at den faktisk er helt nede på at være mellem 0 eller 2 stykker. Det beviser jo, at man har fået lavet en substitution i stedet for en addition, da der i additionsreaktioner ikke laves bromider på den her måde. Den næste test, man kan lave, er at tilsætte sølvnitrat til opløsningen. Sølvionerne i sølvnitratet vil igen gå ned i vandfasen og reagere med bromidioner, og dette vil lave et bundfald af sølvbromid, som er hvidt. Og det kan man se her, når jeg holder min hånd ind bagved.